I dag så spiller vi Fast and Phobias med min bror. Hallo? Ja, du skal lige være med til at sige hej. Okay. Hey, I dag så spiller vi Fast and Phobias med min bror. Ja, han er så frække. Har du taget den monitor? Jeg har den ikke i level 2. Gips, kig! Her, se, den er allerede tændt lyset på. Var det ikke kystspejl? Eller er jeg sindssyg? Jo, det var det. Ja. Jeg ved, hvor det er. Hvor er det? Joe, come klart af så bare. Må du beat your Get the fuck out of here. Let's sing. Oh shit, Get the fuck away. så kan du fandme der. Oh shit, kom igen. Jeg brugte 2 smudges på det der. Burde vi gå nu? Hvorfor er det altid mig, der har sådan low sanity? Damn, hvad er det nu for en, der giver super low sanity? Var det ikke sådan? Den Honda, hvis du er under 50. Så be careful. Ja, hvad tager vi? Ja, jeg tager Oni drainer også ret meget, så vidt jeg husker. Jeg er faktisk klaret en allerede. Just give me... Rummet for at få mere penge. Ja. Det er en... Og noget evidence, og så gætter jeg the fuck out. Boy, what you gonna do? What you gonna do when you come for you? Bad boy. Tag billedet af knoglen, Pelle. Nej, du kan ikke høre mig. I'm crazy. Kan du fucking knive efter? You know what, there's a massive low table feed. Tag billedet af kniven. Tag billedet af kniven! Nej, ikke fucking kniv. Shit. Welcome back. There's some Are jobs you ready for fucking you. serious? Sådan en. Tango Drive. Willow Street. Oh. Kapel. Fucking langsom nu. Let it happen. Let it... Jeg glemte Hvad er der? Kom lige ned i kælderen. Man kan faktisk godt tænde den her som den. Men så dør man nok. Kom her! MF level. Og så kig derind. MF level 3. Ja. Vel, der er UV lights. Fuck, der er koldt herinde også. Er det Ghost Room?
Ja. Weather outside is busy, but the fire is so skibidi. What the fuck? Ghost riding. Get this shit out of here, bro. Tag billede. Der er ikke længere UV. På døren. Døren? Der er sgu da ikke UV på døren. Lige der! Lige der. Kan du ikke se? Man kan det ikke. Vi er lige der. På midten af døren. Det er helt klart Gedge, det her. Der. Jeg kan se det nu. Lad være med at kigge på rusten og tage kameraet af. Flashlight. Og så faktisk flashlight. Og så tag UV på den her side. Du har den på døren, jeg kan ikke se det. Oh my god, du har det bag døren. Jeg kan seriøst ikke se noget af den her side af døren, på når du gør det galt. For mig så er jeg inde i dørkammen, okay? Så skal jeg helt herhen. Ja, sådan der. Den er lige håndlet, what the fuck. Mange, hvad for en quests? Fire loud and bell vocal microphone. Damning all the... Hunt? Fucking hunt. Damn, bro. What else smells of døde han? Døde han? Oh shit. Det er derfor det ikke. Det giver mening. Fucking stop med at gøre det der pis der. Fuck, jeg bange. Who are you? Where are you? What are you? Are you friendly? How are you? How old are you? Welcome back. I've prepared some jobs for you. You know what else is massive? Bro, what? Get your bitch ass on, boy. Nedlig, ja. Det er really crazy. You know what else is crazy? What else is crazy? Skibby. Massive. Der er spirit. Ghost orbs. Oh. Frysetemperatur. Okay. Yat. Den flækker hele tiden med lige. UV light. Her.
Så vi ved, hvad det er. Kan du tage noget mere salt, så vi kan tage nogle flere billeder? Så vi kan få flere penge. Vil du pille den med incense? Okay, du lader den med incense. Det er nemmere, hvis vi bare putter dem, hvor der allerede er. Ja, vent, jeg har ikke noget at tage billeder af det der, så lige. Jesus. Det skal vi over. Du. Vi kan tage et til saltbillede, hvis det skal være det. Ja. Jeg tror ikke, vi har flere. Ja. Så vi skal tænke. Også det bliver egentlig også salt. 5 minusgrader. Den slukkede lige af lyset, Gibbs. Tænd lys. Den slukkede Generatoren. Fuck. Nej, vi repellede den på samme tid. Hvor er den? Der. Nej, jeg dør nu. Hvorfor Den er væk, den er væk. Hvorfor repel? La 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 la. Gerne væk herfra nu. Så det salt. Okay. 2. Bro. Hvad kan jeg sige? Jeg er ikke en pige. Hunter. Bro, det var ret godt. Altså hvad kan jeg sige? Selv den bedste kan være god. Welcome back. There's some jobs ready for Hvor you. god kan den lige være? Blev så sur. Hvad kan jeg sige? Det er sådan, jeg sagde, jeg er ret sikker på, at jeg sagde, jeg repeller den. Så. Og jeg fik en ny powerball på microfilm. Hvad skal vi nu spille? Jeg har ikke råd til at upgrade den. Point Hope. Nej, ikke Craft and Farmhouse. Okay, vi skal... What the fuck? Bro, what? Er det mig? Tro på det. Så skal den nok gå. Ja. Ja, det er her. Det er her. Just give me my money. Okay. Hej. Pelle. Peters. Ah. Penis. Check that booty. Altså, check that booty. Pelle. Lige da du venter op, Ja. så kan jeg se Dots. Den dame går forbi. Ish. Ja. Jeg har det på video. Det er crazy. Det kan ikke være en race. På grund af at den steppede i salt. Nå ja. Du er på noget der. Du er på noget. What are you? No, that's massive. Frysetemperatur. Den er så lige gået igennem igen. Og kan lige tage billeder af salt der og salt der. Har gjort det. Good boy.
Jeg hører dig æde chips. Gå ud, Gabel. Er den færdig? Jeg har fundet power sourcen. Vi mister vores sanity super hurtigt, hvis den allerede kan håndte. Se om du kan få et billede af det. Tro på det. Vi skal indsende den, og så skal vi... Okay, for jeg har ikke en lav nok sanity til at kunne blive håndtet. Ja. Ja, Gabriel. Okay, that's... Can you go in the... Ghost orbs! Ghost orbs! In Yuri? What the fuck? Nej. Okay. Tag dig sammen. Ja, hvis du smudger den, mens den er inde i sit... der hvor den døde, altså syningsrum, så kan den ikke gå ud der. Der er mange. Kan den stoppe? Ja. Of course. They believe in us. God did. Jo. Den håndter der ikke bare ud. Den er... Så snart du gik væk nu. Har du taget et billede af den? Ja, eller jeg så et billede. Nej, det har du ikke. Du tager et billede af Ghost. Have you got parabolic microphone? Ja, men du er ikke escapet fra den endnu. Vi saver det bedste til sidst. Men det er til sidst. Vi ved, det er en Yuri. Ja, men du mangler den der. You go, girl. Okay, nu er min tur. Jeg kan ikke finde ud af parabolic. Du skal bare gå rundt, indtil du får en lyd. Tro på det, Gabriel. Tro på det. Kom ind, bitch. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Bro, saftevand. Tro på det. We got this. Jeg henter den lige. Oh, Fucking tænd. lyset gik ud. Den slukkede for generatoren. Jeg tænder lidt for den igen. Okay. Det burde... Jeg tror, det er en hand. Hvorfor? Fordi hver eneste gang, den har gjort det der, så er det bare været en handtur. Hvor kunne det være henne? Her, EMF level 5. Der er koldt. Perfekt. Skal vi meget. Kan vi slukke den der EMF? Ja. Where are you friendly? Du er under 50% sanity, så den kan godt holde. Ghost, Activate. Ghost Spirit Box. All dots. What the fuck? What the fuck? Okay, Spirit Box. Den Wraith, get the fuck out. Den Wraith, Gable. Wraith. Gå ned i stuen og smudge. Gå ned i stuen og smudge. Du kan du ikke. Løb rundt. Der er nogle lighter. Shit. Bare spammer salt ind i... Kom. Ja. Salt overalt. Salt
Overalt. Billede. I vertifalt. Gabriel, vi købte kun 2 salt for Anden vej. Fik du billeder af den? Hjemte du det? Han gik i panik. Ja, okay, det er også fair. Småtugede du? Ja. Småtugede du? Mhm. Hvor mange gange? En gang. Okay, så kan du godt overleve igen. Ja. Kan vi godt tage Og jeg kan ikke overleve. Jo, jo, det er nok en god idé. Men hvis jeg går derind, så dør jeg. Vil du gerne have den ovenpå? Tag en sanity-pille. God idé. Okay. Jesus og krydderier har jeg på min side. Altså. Jeg smadrer snart et eller andet. Jeg behøver ikke nogen flashlight, hvor jeg kommer fra. Hvad fuck var det? Meditering er lysets forgang. Reviver han, man. Jeg vil den gider ikke at revive. Bare kør pillen. Altså, by the way, fucking camera disappeared. Og crucifixet virkede. Ja, mit lig er også væk på min skærm. Jeg tror, vi bliver nødt til at... Ja, Hvis det er bare kør. okay. Skal jeg købe det second camera til nu? Ja. Welcome back. There's some jobs ready for you. Det her med var grund til, at jeg startede Fast and Furious. Er der ikke noget lys på det? Ja, den er et andet sted. Gips, måske er den vogn. Du fandt den! Selvfølgelig gør jeg det. Skal vi gå? Det er, ja, det der er egentlig der er fucking bedre at pisse der, fordi der er ikke nogen andre steder, der er så godt. Har du billedting der? Ja, jeg har gjort det. Okay. Welcome back. There's some jobs ready for you. Tak for det. Tak for at være med i den her video. Og vi Fedt. ses på et andet tidspunkt.